Futurum IT er et af Danmarks mest erfarne business process management konsulenthuse. Vi har mere end 20 års erfaring i at hjælpe virksomheder sikkert igennem deres transformationsprocesser. Vores koncept er enkelt. Vi er en agil virksomhed med stærke partnere, der kan levere løsninger, der dækker dine behov. Hos os er bureaukrati og tunnelsyn et fyord. En af de allerstørste transformationer, der pågår netop nu, er inddragelse af de nye teknologiske muligheder, og hvordan man som virksomhed bruger dem. Alle virksomheder, store som små, og alle brancher er påvirket af denne nye virkelighed. Kunderne i dag forventer, at man som leverandør møder dem, når og hvor de er, og er i stand til at give dem en personaliseret kundeoplevelse i alle kanaler. Det lyder nemt på papiret, men hvordan bygger du bro imellem dine eksisterende backend og de nye teknologiske muligheder? Hvordan giver du dine eksisterende processer til denne nye virkelighed? Meget ofte er det teknologi, der sættes i fokus. Forretningen ønsker at udvikle en app, en selvbetjeningsløsning eller noget helt fjerde, mens IT-afdelingen finder teknologier og implementerer disse, hvilket betyder, at ofte siver fokus lige så stille væk fra det forretningsmæssige. Det findes der masser af eksempler på, og resultatet er desværre, at værdiskabelsen oftest forsvinder. I Futurum IT er vi specialiseret i at bygge bro mellem forretningen og IT. Vi er IT-folk med en stærk teknisk baggrund, men har også et ben solidt plantet i forretningen, hvorved vi både kan diskutere strategi og organisatorisk implementering i forbindelse med teknologiprojekter. Vi hjælper dig med at få enderne til at mødes mellem dine eksisterende systemer og de nye teknologier. Vi giver dig ikke kun de nødvendige værktøjer, men også en gennemgang af jeres interne processer og uddannelse, så I kommer sikkert i mål. Struktur er nøglen til succesfulde transformationer. Vores velafprøvede transformationsprogram tager jeres virksomhed igennem et trinvist forløb, der tager udgangspunkt i, hvor I er faktuelt og hen mod et realistisk mål. Der er ikke noget galt i at være ambitiøs, men det er sjældent fornuftigt at starte med at springe fra 10 meter ved dem. Transformationsprogrammet tager således udgangspunkt i jeres virkelighed og hen mod et ønsket mål med dokumenterede resultater. Vi plejer at sige, at vores vigtigste værktøj er ørerne. Mange har svært ved at lytte og levere ydelser, der ligger uden for eget fagligt ståsted. Alt for ofte skal man som kunde passe ned i en bestemt kasse. Futurum IT er ikke i markedet for at sælge bestemte løsninger. Vores vigtigste opgave er at levere de løsninger, der flytter kunden hen mod et ønsket mål. Vi lytter, udfordrer og rådgiver, og først derefter lægger en plan og tilpasser en løsning, der matcher jeres behov, budgetter og deadlines. Du kan frit vælge, om vi skal levere transformationsopgaven fra A til Z, eller om jeres egen virksomhed selv er i stand til at levere og blot skal uddannes. Så leverer vi teknologien og opgraderer jeres kompetencer, så I så hurtigt som muligt er i stand til selv at overtage implementeringen og komme sikkert i mål. Står din virksomhed over for digitale transformationsprojekter og ønsker hjælp på rejsen, så giv os et kald. Det er altid godt at have en erfaren guide med på tur, når man betræder nye stier. Futurum IT har ledt mange virksomheder, store som små, sikkert igennem deres digitale transformationsprojekter, og det kan vi også gøre for dig.